Holdet.dk er tilbage på kanalen, og derfor må vi lige se, hvordan det går, ikke? Som sagt, jeg overvejer faktisk lidt at starte Premier League med og så videre. Jeg ved godt, vi er sent på det. Det ved jeg godt, men altså, ja, det er for, ligesom for at have noget hygge, du ved, ikke? Fordi nu skal jeg jo se Premier League kampen igen, du ved, så jeg overvejer lige at starte den, også selvom vi er sent på den, og så bare sige, fuck it, så er det bare for hyggen. Men ja, vi kan også godt vinde det, det er fint nok, ikke? Vi kan også godt lave nogle andre ting på min kanal imens, ikke? Men vi har i hvert fald lært, at Holdet.dk skal altid køre, sådan, så vi altid har noget spænding, ikke? Og så sagt, det er jo, kigger på runde 1 her, så er der jo, ja, der er der jo, altså, 2, 4, 6, 8 kampe, ikke? Og det var jo kun 2 kampe, der blev spillet i går. Så derfor så er det jo ikke, der er ikke så meget at kigge på, du ved. Men vi kan da godt lige se, om der er nogen, som støder i ligaen, ikke? Ja, og vi har nummer 1 her, det er Istanbul, ikke? Og så er Stark, han har altid 100 hold, ikke? Så det kan vi jo ikke altid tage, altså. Det er jo bare, hvad det er, ikke? Lad os lige se, hvilke hold han har ham her, der ligger nummer 1 i hvert fald efter første runde, ikke? Han har, lad os se hans hold her. Han har, lad os lige tage en zoomer, ikke? Han har, okay, fuld Benfica, ikke? 4 Benfica misser, og så har han, fuld Bayern selvfølgelig, han har selvfølgelig Coman og Choupo-Moting, og så Kimmich og Cancelo, ikke? Hvorfor giver den her Cancelo ikke mere? Det er fordi han bliver skiftet ud, og så får han ikke en clean sheet, jo. Ja, det tror jeg, det er rigtigt. Men okay, han har selvfølgelig Coman, det er selvfølgelig varmt, ikke? Det er selvfølgelig en fin stødning. Okay, han ligger i der. Skal vi se, hvad har Stark? Hvad har Stark hernede på holdet? Han har også fuld, han har faktisk fuldstændig samme post, for han har Musiala. Hvorfor han angriber Musiala? Hvorfor han ikke midtbane? Okay. Lad os se, hvad de har længere nede her. Jeg synes, havde vi ikke Vasey her? Jeg synes vi havde ikke Vasey. Jeg synes Vasey her var der eller et eller andet ged. Nå, lad os se hvad ham han har. Han har også noget Bayern noget her, ikke? Hvorfor han forsvarsspiller ham her? Skulle han er der midtbane? Han er midtbane Liverpool. Nå, ja, nu er altså alt lidt kok. Okay, han har Coman også. Og han har lidt Bayern. Okay, så der er jo ikke sket så meget. Lad os gøre status efter kampene i dag, ikke? Så det er derfor, vi mangler ligesom Premier League, for ligesom at se om, ja, der sker et eller andet, du ved, ikke? Lad os se, hvor mange er med i ligaen, det kan vi i hvert fald lige se, ikke? Okay, 151, det er da meget pænt, du ved, når vi sådan er lidt sent i gang. Det er da meget godt, og så Superliga-holdet, hvor mange er med der? Okay, 88, ikke? Så jeg husker, join det her ist, det er selvfølgelig meget velkommen til. Og det altså selvfølgelig Superliga-mandeholdet, det er noget, jeg laver ligesom for hyggen. Det er noget, jeg laver ligesom for at vise, at nu er vi tilbage i holdet, så man ligesom ved, at vi er tilbage. Vi har også den her Champions Manager, men jeg har ikke rørt den i 100 år, så den tager jeg ikke så seriøst, du ved, ikke? Lad os se mit hold her, for det er lang tid, jeg har ikke rørt den i 100 år, du ved, ikke? Så jeg har, det var det hold, jeg havde back in the day. Så ja, jeg kom lidt fra det, så det kommer jeg ikke til at gå tilbage til. Nu har vi også den her anden, hvor vi starter fast. Det er faktisk meget lækkert, at de laver begge dele, så du kan have den fra bunden af, Champions League fra bunden. Der kan du have den fra bunden, ikke? Og så kan du og så kan du støde, hvis du har brug for at støde her med din nye. Det synes jeg meget godt, ikke? Så det er ret ærgerligt, det der med Premier League. Det er ret ærgerligt. Men hvis du har spurgt mig for, en måned siden, jamen så er jeg en måned, to måneder, så har jeg sagt, nu skal vi ikke på Holdet.dk. Det går på, hvad er planen, du ved, ikke? Du ved, hvad er det for en plan, vi har, ikke? Så ja, der er ikke så meget at kigge på, men vi opdaterer stille og roligt, og så kan det kan godt være, at jeg stadig fyrer op for Premier Manageren her, og så videre. Det kan godt være, at jeg fyrer op for den, eller ligaen, og Serie A, måske ikke i bundes, men det kan da godt være at fyre op for dem, bare sådan så vi er med, du ved, ikke? Så kan vi følge lidt med i det, hvordan det går, og så videre. Det er ikke sikkert, jeg gør det, for jeg vil gerne være med fra starten. Det er ligesom, det giver en god fornemmelse. Men ja, lad os se, hvad sker i aften, og jeg forventer jo ikke, at jeg skal op og støde med noget helt stort. Jeg forventer jo ikke, men nu har jeg bare lige lavet et hyggehold, og jeg laver et hold, men jeg kunne godt lave flere hold, men jeg laver kun et hold, fordi så er der ro på, og jeg er jo heller ikke med i pengespillet, så jeg tager det seriøst, du ved. Jeg tager det seriøst, men jeg går ikke, du ved. Det handler ikke om livet, du ved, fordi jeg er ikke med i pengene, også fordi jeg så,
så holder vi det på et niveau, som er et stille og roligt chillet niveau. Det synes jeg er meget lækkert, ikke? Lad os se, hvad der sker efter i aften. Hvem er det, der spiller i dag? Det er Klub Brygge Benfica, og der tror jeg, der er mange, der har Benfica, ligesom jeg også har, ikke? Og Dortmund Chelsea, der er sikkert også nogen, der har nogle Chelsea-basser. Det kunne man forestille, og så skal vi vente lidt til returkampen, ikke? Prøv lige at se her. Hvorfor er det så først i marts? Der er så lang tid til her, runde 2. Ikke? Der er så lang tid til. Men det er der så ikke noget at gøre ved. Det er bare, hvad det er. Ikke? Så ser vi på det. Mine damer og herrer, vi er i hvert fald tilbage igen på hold.dk, og det er lækkert. Og hvis jeg rammer en kasse for ham her nede i dag, for eksempel, så er det jo store støden, ikke? Og det er altid lækkert at kigge på, du ved, hvor ligger man? Du ved, ligger man lige, okay, ligger man op i 12, ligger man top 10, ligger man nummer 5, okay, det er rigtig, rigtig lækkert, ikke? Så ja, det kan godt være, at vi starter Premier League Manager op igen, bare for hygge, men ellers så kører vi Champions Manager her, og så kører vi Superliga Manager for hyggen, indtil det helt store Tour de France, og Tour de France starter, og så ind i Premier League, og de andre ligaer når, at det starter igen. Hold det cool, i hvert fald tilbage på kanalen. Hej.